I dag er vi nået til dag 1 af generation 4 i vores 600 stats challenge, hvor vi prøver at se, hvor lang tid det tager sig at komme igennem alle 9 generationer. Let's go. Første forsøg på Gen 4. Sandy Womadam. Og jeg kan allerede se nu, at det er ikke alle generation 4, jeg kender så godt. Så vi lærer jo også lidt undervejs. Okay, det var en defense. Luxray. Du må være speed og nok også attack. Endnu mere attack. Happiny. Du har nok ikke noget i særlig meget, men du kunne ligne en special defender. Yes. Vi vil gerne ramme 100 i gennemsnit, og vi er ikke i nærheden. Lucario! Du har faktisk... Altså, mange tror måske det meste af den her, men du har vist også ret meget special attack. Eller er det kun, når du er mega evolver? Nej, det er det ikke. Præcis. Men vi er jo lidt under. Jeg går i hvert fald ikke ud for, at du har attack. Overraskende. Og det er et okay første forsøg. Mega Heatran. Jeg er ret sikker på, at du er special attack, men du kunne godt også have overdrevet meget attack. Hvis det havde været special attack. Den kunne også godt have været der. Første forsøg i Gen 4. Det er okay.